Hvad fuck er det? Hov, skatter. Bare roligt, det var bare individualismen, du faldt over. Individualisme, det er en livsopfattelse eller en samfundsform, der ligesom sætter individets interesser, rettigheder og frihed over fællesskabet. Og det er på mange måder det, liberalismen bygger på. Og det, som artiklen ligesom sådan problematiserer, det er, at staten udelukkende har til formål at sikre individernes interesser, og på den måde, der bliver resultatet altså asociale, amoralske og dovne individer, der kun handler ud for egne interesser og ikke til statens gavn. Hvad var det? Nå, jamen det var modsat til individualismen, så er der kollektivismen. Som er en politisk ideolog, som lægger meget større vægt på en samlet gruppe af mennesker frem for det enkelte individ. Artiklen omhandler den her kollektivismen, som om hvordan at Singapore på en måde har frarevet sig den her vestlige individuelle. Get it i det her? Individualisme! Ja. Okay. Og hvor man ligesom prioriterer kollektivet frem for det enkelte mennesker. Som det står i artiklen, så betonede man altså en social orden, der ikke erodrer i forbrugernisme, selvrealiserende modkultur og eksistentiel tomhed. Fuck, mit samfund gør ondt. Hvad var det dog, der ramte det? Du blev vist slået af kapitalisme. Nej! Og ved du hvad? Kapitalisme, det er et økonomisk produktionssystem, hvor at ejendomsretten og produktionsmidlerne er private, og hvor forbrugsgoder og arbejdskraft og kapital købes og sælges på et marked. I Singapore, som har et aristokratisk, autokratisk styre uden tredjedel magt, der har kombinationen af kapitalisme og autokrati skabt hurtig vækst og høj produktivitet. Og hvorimod at den vestlige parlamentarisme ofte formindsker den her effektivitet i samfundet. Hvad er der galt? Jeg tror, jeg er ved at blive kvalt. Det er nok fordi, du er ved at blive kvalt i. Konfucianisme, det er noget, der ligger så meget op af de kollektivistiske principper. Det er nemlig en livsfilosofi, som er meget brugt i de asiatiske lande. Den bygger på princippet om først orden og dernæst lov. Og mange af de principper, som der bruges, er blandt andet arbejdsomhed, nøjsomhed og lægger rigtig meget vægt på ikke det enkelte individs bestræbender, men samfundet som helhed. Der lugter! Hvad er det, der lugter af? Det er sgu da bare meritokrati. Hvad med meritokrati? I Singapore, der giver et meritokratisk styre et meget sådan kompetent og beslutningsdygtigt regerende samfund. Meritokrati, det bygger på, at samfundets magt, den skal tilfalde individerne fordelt efter merit. Altså, magten skal tilfalde de klogeste og de viseste. I sådan et samfund, der opnår man altså magt ved at demonstrere dannelse, viden og kunnen. Så blev det så meget klogere, men hvad er egentlig bedst? Panic and desperation at the Cincinnati Zoo. A 4-year-old boy slips